The gangster dick. The gangster dick. Er det så mit dick? Hey, G. The gangster dick. Nej, lad os lige se. Eller den bliver jeg nødt til at se seriøst. Cut! Fem, 4, 3, 2, action! Gangster dick. The gangster dick. Jesper, the gangster dick. Alle er et pibe ved dyr. The gangster dick. Jesper, the gangster dick. Skal vi sige det sådan? Hvad er der så? Jeg havde ondt i den her seng. Igen. Skal løbe i jorden. Vi skal også have en anden. Lige hvor jeg... Vi skal lige se Nej, det. vent lige. Der står mig og Jesper her med cykel og Jeppe. G-man. Så står Jesper, så kommer jeg kørende på baget. Ja, du skal lige på mig her. Du skal med mig. Jeg har gjort det her zoomet ud. Did you motherfucking bitch? The gangster dick. G-man. Og du what's up, dad, man? Hallo, skal vi ikke også prøve at lave sådan noget slåskamp, at jeg kan noget stille og roligt for? Jo, hvor det er dig og Jesper.